Velkommen til Sådan søger du optagelse på en professionsbacheloruddannelse på CPH Business. Hvis I går ind på vores uddannelsessider inde på CPH Business hjemmesider, så kan I se, hvad for nogle uddannelser, der bliver udbudt ved sommerstarten. Inde på hver side kan I også se mere om uddannelsen, for eksempel hvor de bliver udbudt henne, på hvilket campus, hvad for noget indhold, der er på uddannelsen, og I kan også se, hvad for nogle adgangskrav, der er. Til aftenens uddannelser kan I her se, hvad for nogle erhvervsakademiuddannelser, der er adgangsgivende. Men jeg vil helt klart opfordre jer til at gå ind på hjemmesiden og læse mere om dem der, og også kigge lidt mere på adgangskravene. Hvis du har nogle tvivlsspørgsmål, så kan du kontakte sig på Business på forskellige måder. Hvis du har spørgsmål vedrørende processen om, hvordan du optager, så skal du skrive til optagelseskontoret, og det gør du på optag@cphbusiness.dk. Men du kan også ringe til os på 36 15 49 00 via telefontid alle hverdage fra kl. 9 til kl. 12. Hvis du har spørgsmål, der handler om nogle mere specifikke ting, såsom merit eller hvis du har en anden uddannelse end en af de adgangsgivende, og du tænker, kan jeg stadig søge ind, eller lignende, så er det studievejledningen, du skal have fat på. På det her slide, der kan I se, hvilke e-mailadresser, som de respektive studievejledninger har for aftenens uddannelser. Men inde på vores hjemmesider kan I også finde deres telefonnummer og deres telefontider, og hvornår de har den her Zoom-vejledning. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvad for noget dokumentation, man skal medsende, når man laver en ansøgning til en professionsbacheloruddannelse. Du skal altså minimum vedhæfte dit eksamensbevis og dokumentation for eventuelle fagkrav. Sådan et fagkrav eller sprogkrav kunne fx være, at man på de engelsksprogede uddannelser skal dokumentere, at man har engelsk på B-niveau, bestået med minimum 3 i snit fra sine karakterer. Hvis du først bliver færdig til sommer, så kan du stadig godt søge ind, men så skal du uploade dit foreløbige karakteroversigt. Hvis du prøver at søge ind med en uddannelse, der ikke er en af de adgangsgivende erhvervsakademiuddannelser, som du så på et par forrige slides, så skal du også uploade studieordning fra din uddannelse, og fag og eksamener og ECTS-point. For god undskyld vil jeg lige sige, at ansøgere, der har taget deres adgangsgivende uddannelse på CPH Business, de behøves ikke at uploade eksamensbevis, fordi så er vi allerede i besiddelse af det. Det gælder også, hvis det er studerende fra CPH Business, der først bliver færdige til sommer. I behøves heller ikke at uploade karakteroversigt. Alle andre ansøgere, de skal uploade eksamensbevis. Og hvis ikke de har det endnu, fordi de først bliver færdige til sommer, skal de uploade karakteroversigt, og den skal være stemplet og underskrevet af deres uddannelsesinstitution. På CPH Business, der skelner vi mellem dokumentation, der er nice to have, og noget, der er noget, ja, som du skal have med. Eksamensbevis og dokumentation for fagkrav, det skal være med, når du sender din ansøgning. Men der er også nogle dokumenter, som er en rigtig god idé at have med. Sådan der. Det er en motiveret ansøgning, der skal du lave en for hver prioritet, du søger. Der kan du tage udgangspunkt i, hvorfor du har valgt at søge ind på uddannelsen, hvad du godt kunne tænke dig at bruge uddannelsen til i fremtiden, og hvis du har andre ting, som du synes CPH Business bør vide om dig. Du bør også medsende dokumentation for erhvervserfaring, inklusiv værnepligt, og dokumentation for andre aktiviteter, såsom udlandsophold og frivilligt arbejde. Du skal være opmærksom på, at det skal være af minimum 3 måneders varighed, lige meget om det er udlandsophold, eller erhvervserfaring, eller frivilligt arbejde. Du skal også være opmærksom på, at det skal være ting, du har gjort efter, du er blevet optaget på din adgangsgivende eksamen. Det vil sige, at hvis din adgangsgivende eksamen er en markedsføringsøkonom, så er det altså kun ting, du har lavet, efter du er blevet optaget på markedsføringsøkonomen, der kan
tælle med i vurderingen. I forhold til erhvervserfaring, der er det vigtigt, at du sætter dig ind i, hvordan du dokumenterer den rigtigt. Du kan dokumentere det ved at sende første og sidste lønseddel. Du kan også bruge arbejdsgivererklæringer. Dem kan du finde på CBO Business hjemmeside. Det er ikke nok at skrive et CV. Det er heller ikke nok at sende en ansættelseskontrakt, da det ikke dokumenterer, hvor mange timer du har haft. Når du skal søge optagelse på CBO Business, så skal du gøre det via webformularen på vores hjemmeside. Det er vigtigt at vide, at du maks kan have to prioriteter, og du kun kan sende én ansøgning. Det vil sige, at når du først har sendt din ansøgning afsted med de to prioriteter, så kan du ikke gå ind og rette i den igen. Hvis der er sket en eller anden form for fejl eller noget, du gerne vil have rettet til, så skal du kontakte optagelseskontoret på optag@cbobusiness.dk eller på telefonnummeret. Hvis du gerne vil have rettet noget i din ansøgning, som du har sendt afsted, så vil jeg opfordre til, at man starter med at sende en mail. Og det skyldes, at vi skal have rettelser på skrift. Før du går i gang med ansøgningsskemaet, så er det en god idé at have alle sine bilag klar. Vi opfordrer til, at man samler dem i én fil, men man skal være opmærksom på, at den ikke må overstige 7 MB. Hvis den gør det, så bliver du nødt til at dele den i flere. Efter du har søgt, så vil du modtage en kvitteringsmail, og den vil bede dig om at oprette dig i ansøgerportalen. Det er rigtig vigtigt, at du gør det, fordi det er igennem ansøgerportalen, at vi kontakter dig. Det gør vi, hvis vi for eksempel har brug for at rykke dig for noget dokumentation, du mangler at sende med, eller hvis vi vil tilbyde dig en studieplads. Hvis ikke du har fået kvitteringsmailen, så tjek din spamfolder, for vi har nogle gange oplevet, at den kan gemme sig der. I forhold til de ting, vi rykker dig for, der vil jeg lige understrege, at vi kun rykker for de ting, som man skal sende med. Det vil sige eksamensbevis og eventuelt dokumentation for forskellige krav, fagkrav eller sprogkrav. Vi rykker ikke for motiverede ansøgninger eller andre af de ting, som altså er nice to have. Det er dit eget ansvar, at du får det sendt med. Jeg skal bede jer om at uploade eller vedhæfte dokumentationen sammen med jeres ansøgning. Og det skal ske allersenest sammen med fristen, som er 3. juni kl. 12. Hvis I skal uploade noget dokumentation, efter I har sendt ansøgningen afsted, så skal I gøre det via upload-modulet på hjemmesiden. Det kunne for eksempel være dokumentation, som vi har rykket for, eller hvis du er en af dem, der først bliver færdig med din adgangsskrivende eksamen til sommer, så er det her, du skal uploade dit eksamensbevis. Det er vigtigt, at man uploader dokumentationen via upload-modulet, fordi det er en sikker forbindelse. Igen vil jeg huske på, at al dokumentation skal være uploadet inden 3. juni kl. 12. Og at hvis man bliver færdig med sin erhvervsakademiuddannelse til sommer, så skal man uploade beviset, så snart man har det, og senest den 5. juli kl. 12. Hvis du først bliver færdig med din adgangsgivende eksamen til sommer, så kan du blive betinget optaget. Det vil sige, at du bliver optaget, men det er på betingelse af, at du består din sidste eksamen. Som sagt før, så skal du huske at uploade dit endelige bevis, så snart du har det, og før fristen 5. juli kl. 12. På professionsbacheloruddannelserne har vi ventelister, men man kan ikke søge om at få en plads på den. Det er CBH Business selv, der udvælger ansøger til ventelisten, og det er ikke muligt at søge om en plads på den. Hvis du bliver tilbudt en plads, en ventelisteplads, så kan du indtil 14 dage efter studiestart blive tilbudt en ledig plads, så frem der opstår en. Hvis ikke der opstår en ledig plads, og du ikke bliver tilbudt en, så vil
ventelistepladsen frafaldet, og du er ikke sikret en plads på et andet tidspunkt. Det er derfor op til dig selv at søge ind igen ved et andet optag, så frem du ønsker en plads. Her er en oversigt over fristerne ved september studiestarten. Ansøgningsfristen for professionsbacheloruddannelserne er 3. juni kl. 12, og man får svar den 1. juli. Og hvis du bliver betinget optaget, så skal du have uploadet dit endelige eksamensbevis inden 5. juli kl. 12. Her er en oversigt over hovedtallene fra sommer 2020. De viser, hvor mange der er blevet optaget, og de viser også, hvor mange ansøgere der totalt har været på hver uddannelse. Når man kigger på de her tal, der er det vigtigt at vide, at det totale antal ansøgere dækker over alle ansøgere. Det vil sige, at det siger ikke noget om de har været kvalificeret, eller om de har de adgangskrav, der skal til. Så det er simpelthen alt. Det siger heller ikke noget om, hvor mange forskellige prioriteter de for eksempel har søgt, eller hvor mange forskellige uddannelsesinstitutioner de har søgt på. Det siger bare noget om, at de har sendt en ansøgning afsted. Hvis I gerne vil have kontakt til optagelseskontoret, så kan I som sagt gøre det på vores e-mailadresse. I kan også gøre det på vores telefonnummer fra 9 til 12 i alle hverdage. Og når I har sendt jeres ansøgning, så er det igennem ansøgerportalen, at vi retter henvendelse til jer. Så husk at blive rigtig fortrolig med den.